Velkommen, mine damer og herrer. Så er vi i gang med anden dagen her. Danish Open i Aarhus, og Morten Løgnsen ligger derude og kan straks berette om, hvordan det ser ud i den første match. Jamen, den første match her med dansk islet i hvert fald, det er Jonas Varre, som sejler mod den verdenskendte Peter Gilmore. Og det er sådan, at de har rundet bundmærket for første gang, og det var med Jonas Varre i førerposition med en lille bådslængde. Så utroligt flot ud og meget behersket, men lige efter bundmærket, der valgte Peter Gilmore at lægge nogle snydevindinger ind, og den hoppede Jonas Varre ikke på. Lige nu er de splittet. Peter Gilmore er på vej ind mod land, ligger altså længst til venstre for jer. Ved top ved bundmærket, og Jonas Varre ligger midt i banen lige nu. Men det er altså Jonas Varre, som fører knækkent over Peter Gilmore. Ja, og det gik jo også meget godt i den sidste bevægelse i går, fik du snakket med Jonas efter den bevægelse. Det gjorde jeg højt meget, og de var rigtig glade, fordi det var jo en match, som de sådan set skulle vinde to gange. Først sejlede de jo mod Mathieu Richard en gang, og så ham, men så valgte Mathieu Richard det franske flag, eller det er i hvert fald, vi kalder det franske flag, nemlig rødflagsprotesten, og så skulle der votere, så der voterede dommerne, at matchen skulle sejles om. Men det tog Jonas og besætningen sig ikke så meget af. De valgte at gå ud og slå ham godt og grundigt anden gang også. Så det var en rigtig, rigtig sød sejr for Jonas og hans besætning. Ja, det er herligt, men der er jo også andre i gang her i den første salater i dag. Og der ligger du jo også godt derude og kan følge med i dem. Ja, det gør jeg, men jeg vil lige prøve at følge Jonas Varre her, fordi det er en ret spændende dyst, og det er jo altså mod en af verdens absolut bedste matchracer, Peter Gilmore, han er oppe imod her. Og det ser meget snært ud, fordi vi er altså på vej ind mod land. Peter Gilmore er længst til venstre i banen. Han sejler i kraftens bekæmpelsebåden, mens Jonas Varre ligger